En fattig afrikaner har tjent 22.000 kroner på et fotografi. Mød danskerne bag succesen fra virksomheden Commerce and Culture. Det er i Godmorgen Danmark. Netop nu der er flere nyheder. Klokken 9. Kig godt på det her billede. Det er netop blevet solgt for, hvad der svarer til 22.000 danske kroner, og det har gjort en kæmpe forskel for den afrikanske fotograf, der har taget det, for normalt så tjener han 500 kroner om måneden. Og to af årsagerne til, at det har kunne lade sig gøre, sidder her. Det er nemlig Morten Nielsen og Thomas Damgaard. Godmorgen og velkommen til jer. Tak. I fotografer har været med til at stable en fotoskole på benene i Mali. Thomas, først og fremmest, der er masser af vestlige fotografer, som tager masser af billeder i Afrika. Hvorfor var der behov for at uddanne nogle flere? Man kan sige, at det marked, der var for fotografi dernede, eller det marked, der er for fotografi i Bamako, det er utroligt begrænset, fordi det handler meget om at lave pasbilleder, identitetsbilleder og bryllupsfotografier. Det, som vi kom med, det var en anden idé, at man kunne lave nogle billeder til internationale reklamebureauer og kommunikationsbureauer. Og det var så det, som vi tog udgangspunkt i. Simpelthen fordi, at der manglede nogen, som kunne tage de ganske almindelige billeder af afrikanernes hverdag, således at det ikke kun var død og ødelæggelse og sultkatastrofer, som alle de vestlige fotografer jo kommer og tager billeder af. Ja. Morten, hvad var det så, da I kom til den her fotoskole? Den var der jo sådan set i forvejen, men ikke helt på den måde, som den så var, da I forlod den igen. Nej. Hvad var det, I kom ned til? Jamen, det vi mødte var vi mødte nogle utrolig engagerede fotografer, og der havde virkelig lyst til fotografi. Men de havde det kæmpe problem, at der ikke var nogen muligheder for at leve sit fotografi. Der var ikke noget lokalt marked fotografi. I virkeligheden i Bamako i Mali, som er hovedstaden i Mali, at du har 800 små fotostudier, hvor man lever af bryllup og pasbilleder. Så det var ligesom den udfordring, vi fik. Altså, hvordan kan man leve af sit talent som fotograf? Og det var vores udfordring, da vi kom derned, altså, og skulle sætte det her program i gang. Og der kan man sige, der tog vi så udgangspunkt i os selv. Hvad ville vi selv gøre, hvis vi ville smidt ned her og skulle leve som fotografer, overleve som fotografer? Og der kan man sige, at vores fotografiske baggrund havde vi begge to arbejdet med arkivfotografi og arkiv, der blev solgt over internettet. Så det var oplagt at gå den vej, altså. Så I lavede faktisk en aftale med et internationalt billedbureau, der hedder Getty, og så begyndte I at uddanne de her afrikanske fotografer i at tage livsstilsbilleder, altså det, som kunne bruges til reklamekampagner og så videre. Og det første billede, vi så af drengen med bolden, det der blev solgt for 22.000 kroner, det er faktisk blevet købt af en medicinalvirksomhed. Hvad betyder det her billede, og det her, han har fået så mange penge for det her billede, hvad har det betydet for hans liv, Thomas? Ja, altså det betyder jo først og fremmest, det betyder rigtig meget for hans liv på den måde, at det er meget, meget svært at få de her beløb, eller tjene de her beløb i Mali. Men for programmet som helhed, så er det virkelig betydet en utrolig motivation, ikke? Fordi det er jo rart at se, at pengene begynder at tække ind. Nu har man stillet det her i udsigt i lang tid, ikke? Og det er en befrielse at se, at når de her salg går igennem, så styrker det tilliden til hele projektet. Ja, han fik selv fotografen halvdelen af pengene, den anden halvdel gik til skolen. Morten, troede de her fotografer på jer, der I to blegnæbbede danskere kom derned og sagde, nu skal I høre, vi skal lære jer at fotografere anderledes, end I gør i dag, og I skal tjene penge på det? Ja, nej, det gjorde de ikke helt i starten. Altså, bare det at sælge sine billeder over internettet, kan man det? Altså, bliver billederne stjålet, eller hvad sker der? Altså, kan man stole på folk? Kan man stole på jer? Og så videre. Så der var jo en kæmpe mistro, og de her beløber, vi var også nødt til at motivere folk. Altså, hvordan fortæller man, at man kan sælge et billede på internettet, hvor man måske kan få det samme billede kan sælge for $1, og det kan også sælge for flere $1.000. Fordi det, man handler om med, det er eksklusivitet. Altså, at man har en kunde i den anden ende, der har et behov for et billede til en kampagne, og så kan man sige, at så køber man den her eksklusivitet, så at det billede ikke dukker op i din konkurrenskampagne. Altså. Og lad os lige prøve at se nogle flere af de billeder, som jeres elever har taget, Thomas. Ja. Hvad er det for en type billeder, som I har lært de studerende, at de skal gå efter? Ja, det er jo nogle billeder, som udtrykker nogle følelser, fordi at det, de skal sælge, de her billeder her, det er jo nogle budskaber. Og derfor så er det nogle relativt enkle billeder, som udtrykker nogle klare følelser, nogle relationer mellem mennesker, som man kan sætte i forbindelse med det budskab, man gerne vil formidle, som reklamebureau eller kommunikationsbureau. Ja. Ja, det man kan sige, det er jo, at det skal jo se ud, som om det er et snapshot. Altså. Det er jo snapshots karakter, det skal have troværdighed, det skal have ægthed. Men lad os lige, Morten, nu siger snapshot, så lad os lige prøve at se endnu et billede. Nemlig det her af en flok drenge, som har snapshot karakter. Hvad er historien bag det billede? Jamen det er jo ret sjovt, fordi man kan sige, det ser ud, som om man lige er kommet forbi, har vendt sig om og skudt billedet, ikke? Og det er det, der handler om, sådan skal det se ud. Men der ligger jo et kæmpe arbejde foran. Det er jo model released, og det betyder, at forældrene til de her børn har skrevet under, at de her billeder må bruges kommercielt. Så fotografen skal først ud til far og mor og have tilladelse til, at det her måske. Så står man der i 40 graders varme nede på den her fodboldbane og skal have den her flok lopper til at holde styr på alle de her unger, ikke?
og vente på, at den her sol lægger sig, så det rigtige lys kommer. Og man er selv blevet træt og begynder at tænke på, hvad man skal have til aften og sådan noget. Og så lige pludselig kan man få det her tag til at lette, altså, hvor man skaber det her moment, hvor det hele går op i en højere enhed. Altså Thomas, mange af de fotografer, som tager til Afrika, vestlige fotografer, også fotografer fra Danmark, det er jo nogle af verdens bedste. Hvad er det, de afrikanske fotografer kan, som de vestlige trods alt ikke kan? Altså man kan sige, at de i hvert fald i forhold til det her materiale kan få en helt anden form for troværdighed, fordi de arbejder jo med deres tætte relationer, de arbejder jo med deres venner og med deres familie. Man kan sige, i sådan et eksempel som det billede, vi så før, eller det billede, vi ser lige nu, jamen, så betyder det utrolig meget, at man kender de mennesker, man arbejder sammen med, fordi når man skal have de her ting op at svinge, så er det altså noget lettere, når det er ens fætter og kusine, eller nogen, man har den her tætte relation til. Så det er i hvert fald en af tingene, som er helt essentielt anderledes. Jeres projekt her, Morten, det løber frem til 2016. Hvad har det betydet, og hvad kommer det til at betyde for de her afrikanske fotografers fremtid? Jamen det er jo rigtig spændende, kan man sige, fordi at vi er jo blevet sendt på den her mission af Center for Kulturudvikling og den danske ambassade i Mali, der virkelig har taget nogle chancer her med at prøve at få koblet de her unge fotografer op på det internationale marked. Og vi håber jo, at det fortsætter, at den her succes fortsætter, fordi det man kan sige, de sælger jo ikke billederne, altså på den måde, at de forsvinder ud, de bygger deres portfolio op, man sælger brugsretten til billederne. Så portfolien bliver ved med at udvikle sig, kan man sige. Og de kan blive ved med at få penge for de samme billeder. De kan blive ved med at få penge, så man bygger ligesom op. Altså det man kan sige, man får nogle værdier med gennem vores undervisningsprogram. Fordi man lærer jo at blive en entreprenør, kan man sige. Man skal stå op om morgenen. Man har ikke nogen kunde, der står og slår ind i hovedet. Man skal selv definere sine opgaver, så man får en masse værdier med, man kan bruge andre steder i livet. Og hvor er det fantastisk med en god, positiv historie her fra den mørke morgenstund, og så særligt at se nogle billeder fra Afrika, som er lidt anderledes end død og ødelæggelse. Ja. Man rent faktisk og så skal man jo huske, at hvis man er interesseret i billeder fra Afrika, så skal man gå ind på Commerce & Cultures hjemmeside og kontakte os, fordi så er der masser af muligheder for samarbejde. Og så er der nogle afrikanere, som måske kan tjene lidt flere penge, end de ellers gør. Præcis. Tak for besøget, og held og lykke med projektet.